Hej alle sammen, og velkommen til denne. I dag der er det lejretur 2025. Og det er Emma Johansen, der filmer i dag. Men så skal I bare... Men I skal nyde videoen, like og subscribe, please. I skal nyde mig. Okay, vi står med alle vores ting og skal til og ind i bussen nu. Ja! Vi skal ind med vores ting. Ja, prøv at se min ting. Ja, prøv at se, det er egentlig det her med det. Så vi skal ind og lægge vores tasker. Lige nu er vi ved at få alle tingene ind i den her kasse, og bussen står herovre, som vi skal ind i. Og Maja står her. Hej Maddie. Hej. Så skal Maja have sine ting op. Så får Maja sine ting op. Okay, hvad skal vi lige nu? Vi skal op i dobbeltdækkeren i bussen. Ja! Yes, og der er lidt proppet, men og lidt som en plads, men det går. Deler. Så vi kan slække. Tak. Hvad er der problemer med? Der er ikke nogen pladser hen i bussen. Så det kaos. Ja. Det er ikke så godt vejr. Hvis man kan se det, så regner det virkelig meget lige nu. Det regner virkelig meget. Ej, okay, det er virkelig. Det er virkelig ikke særlig nice. Man kan ikke se det, men det er sådan, det skriver virkelig hurtigt. Det er virkelig meget regn. Altså sådan, man kan se det, kan man ikke se på jorden. Ja. Okay, så status lige nu. Det regner virkelig meget. Der er sådan en skybrud. Ja. Status, det regner meget, og vi skal slå telt op i det her. Jeg elsker, hvordan I bander. Hvad er status, Raps, lige nu? Du er med i en vlog. Jeg har det fint, men det er crazy nok regn her. Vi skal slå telt op i det her. Hvad med dig, Maja? Telt op i det her. Ja. Sådan en Anders breaker. God damn. Det er virkelig vildt. Så begynder vi at køre, Laura. Ja. Holy crap. Holy crap. Og det regner virkelig meget. Der er sådan en Big Mac, der er med nu. Kender det godt. Men godt fedt. We are driving away. Mit hår. Vent lige. Det skal lige fikses. Jeg vil gerne se! Jeg vil lige gerne spille Roblox. Ja, hvad er klokken, Emma? Det er 14:17. Og vi er ved at være der. Der er fældet de der træer i kul. Du har aldrig været her før. Nu er vi kommet ud af bussen, og vi skal hen og have... Og det bedste bare er, at der er solskin, så vi kan sætte tallene op i solskin. Og nu skal vi have vores bagage, så vi ses om lidt. Vi henter vores ting, og det går ikke, så derfor henter. Okay, så vi har hentet vores ting. Jeg står her med mine ting. Jeg står her med Emmas pumpe er faldet ud. Ja, Emma hun er i gang med at finde sin pumpe, men ellers så skal vi til at finde ud af, hvor vores telt er. Yes. Det er herovre, hvor vi skal sove, tror jeg. Og ja. Vi har fået pladser af, hvor vi skal sove, men vi mangler bare lige Laura. Ja. Okay, alle sammen, vi har fået slået telt op, og vi har fået vores telefoner, så nu er det bare hygge i telt, imens det regner. Yes, og jeg ved faktisk ikke helt, hvad vi skal lave. Jeg har kun 10%. Hvad? Ja, powerbank. Hvordan? Hold lige. Nej, det skulle da til mig. Ja! Okay, så jeg har fået powerbank, så nu kan vi survive. Vi kan survive.
Yes, prøv lige at se Lauras hund. Jeg skal spise noget. Altså, hende og Lynge, Du skal filme mig. Ja, hun har skrevet for god tur. Hvad er en story op? 10 ud af 10 mad. Laura. Jeg ved godt, I er meget forvirret. Hvorfor I ser så koncentreret? Men vi er nødt til at søge det, altså. Altså, alle de serier, jeg finder, de er jo gode. Det er rigtigt, det er derfor vi ser det her. Nå Laura, hvor er vi så på vej hen? Går hen en Ja. Til dig. Nogle sovehus. Hun har mistet den. Er du okay, Laura? Har jeg mistet den? Ja, du har mistet den. Ja, på en måde. Jeg er ikke meget at finde væk. Så nu er vi gået med Lisbeth. Og vi er et sommerhus. Vi står ved vores lærers sommerhus, fordi vi skal hente noget. Så har Laura fået sin dyne og hovedpude. Yes. Og vi bryder ind i det her sommerhus. Ja, i nat så kommer vi løbende sådan. Hvorfor vej var det? Og nøglerne. Nøglerne, de er herovre et sted. Okay, alle sammen så er nødt til at stoppe vloggen nu, fordi vi får taget vores telefoner væk fra os. Så vi ses i morgen. Så er det dag 2, og vi har fået vores telefoner nu, og jeg ved faktisk ikke helt, hvad vi vil lave, fordi jeg vil gerne snakke med en, men så kan jeg ikke filme. Du kan ikke snakke med os lige nu. Jeg har været i bad, som man kan se. Vi har været kameraet gik død i går, så jeg kunne ikke filme. Ja, det er virkelig ærgerligt. I hvert fald den første nat, der så jeg faktisk virkelig godt. Yes. Jeg har luften, der sådan noget mega dejligt. Og så anden nat, det var så i Nattegård, der så jeg virkelig dårligt, fordi at det var virkelig koldt. Og jeg havde altid tøj på jacuzzi, så det var virkelig, virkelig behageligt. Og fryse så meget, så det var bare... Altså, jeg har så godt alle nætterne. Og i går, der var vi også ude at bade. Det var ret nice. Det var i hvert fald. Det var alt for koldt til mig. Jeg synes, vandet var varmt. Det var ikke varmt. Det var virkelig... Altså, jeg føler, det har været overskud sådan for det meste. Ja. Vores tur og blæst ret meget, så det var ikke sådan super varmt. Det var kun første dag, da vi skulle afsted, at det regnede meget. Og så her, da vi skulle sove. Ja, i nat. Men ellers har det været en virkelig dejlig tur. Ja. Udover at vi ikke har fået vores telefoner så meget, kun en time om dagen. Og så er kameraet lige præcis Gå død. Ja. Og vi er uden for et telt, så der er ikke stift oplevet nogen. Ja. Men det synes jeg var ikke sådan der, vi lavede ikke rigtig noget. Altså vi var der bare, og så sådan... Spist. Når vi skulle spise, og så sådan... Ja. Det eneste vi lavede var, at vi var på stranden, og der var nogen, der badede, og det var sådan oversvømmet, da vi skulle over, så vi skulle tage vores fødder af og sådan noget. Jeg blev Så var spædder. Nej, det var sko af, og så gå. Og jeg og Philip og Bert var over, så det var meget dejligt. Philip? Ja. Det er jo... det var mig. Men ja. Og hvad vi fik mad? Vi har morgenmad, var boller og sådan noget, aftensmad. Den ene dag fik vi lasagne, og i dag, eller i går, der fik vi en kaj med kylling i. Og ris. Kylling i kaj. Ja. Men jeg fik pastasalat. Ja, men det var ret lækkert, så det var fint. Så ja, det var en meget hyggelig tur, men vi har ikke lavet så meget sådan noget. Nej. Men Altså, hvis vi lavede noget, så ville det ikke være så lang tid, fordi vi var meget trætte, tror jeg. Må jeg? Ja. Skal Marius lige? Hello. Jeg kan ikke godt lide igen, fordi sådan, jeg har... Jeg vloggede lejreturen, når vi havde 10:42, og vi er der lige om lidt snart. Ja. Hvor vi skal hjem til vores familie, og hvor vi kan aflevere vores telefon. Klokken er 10:45, Og vi er lige ved at være i superbussen, så jeg tænker, at vi slutter vloggen nu. Men tusind tak for, at I gad at se med. Håber på, at I kunne lide videoen, og husk at like og subscribe. Vi ses.